Let me put this in words you might understand. Mr. President, fuck off. I'm sorry, colleague, that is inappropriate in this room. There will be consequences to your explanative. Det er jo interessant, at det bliver en semantisk øvelse. Men budskabet var klart allerede dengang. Nemlig, at det eneste sprog, Trump forstår, er det direkte. Og at den eneste afvisning, som Trump respekterer, er en uden et men. Men alligevel har vi set, at siden da har Europa givet efter. Den høje repræsentant taler i dag om, at det er legitimt at tale om sikkerhedsudfordringer omkring Arktis, på trods af, at det er USA's egen administration, der har nedskaleret antallet af soldater fra 15.000 til kun 150. Vi taler om, at det er legitimt at tale om råmaterialerne på Grønland og de sjældne jordarter, på trods af, at det er grønlænderne, der har en ret til at beslutte om, hvordan og hvorledes de skal udvindes. Og vi har lavet en handelsaftale, som indtil det her hus indtil for nyligt gladeligt ville have skrevet under på, selvom den lavede tårnhøje toldtariffer på Europa, men ingen på USA. Vi har endda lovet at investere mere i Trumps økonomi. Hvis Europa ikke forstår, at vi er nødt til at lave en klar afvisning, et klart nej til Trump, indtil den militære trussel er af bordet, indtil man opgiver ideen om at splitte kongeriget op, så kommer vi til at tabe igen og igen og igen. Og derfor håber jeg, at Europa nu er klar til at vågne op, gå væk fra skåltalerne og over til handling. Tak for ordet.